Ej, læg mit undertøj ned igen, ikke? Ej, hvor er det nice, Joachim. Ja, det Det er nice. Det er så meget Joachim, det der. Hvad så min... Hvor går det der? Okay, hvis du går imod røg der. Ja. Au. Så er det der. Ja. Det er meget lækre. Ja, det er fint, Joachim. Wow. Har du sagt noget? Kan du stadig... Ej, det var da min Joachim! Ja, Trine! Okay, det var jeg faktisk aldrig gået med. Hold da op med det. Nej, du kan ikke engang finde ud af det. Det her. Ja. Hvad er det? Prøv lige at holde fast i den her. Prøv lige at holde den. Prøv lige at holde den. Ja. Hold der. Okay, skal der være 2 om at tage den på, eller? Nej, ja, men så den her, den skal faktisk sidde om foran. Okay. Så kan man sådan, så hvis nu man har store læber, så man Ej, hvad snart? Det var bare sjovt. Men hvis man har en skæv balle, det tager om balle, så kan man lige, hvis nu man har en stor balle over den ene side. Det kan også jeg bare sådan tage ud siden, når man skal... Når man skal skide. Ja. Det er sådan noget, lige skal lave noget praktisk der med for at være med, ikke? Ja, du ved godt, hvad. Der er også mærke, hvis... Mærke? Mærke. Har du ikke snart nogle behov, der er små og sådan sikker på dem? Ja, jeg tror, de er sådan noget. Eller for store? Jeg har også mine... Hvorfor har du ikke sagt, du har sådan nogle her? Hvor de kan med Ej, hvor er de flotte. Ligger de ikke dernede? Ej, hvor er de flotte. Ej, okay, jeg tror ikke, det behøver at tage hele frem, ikke? Her er min Kevin Klein. Mia, jeg kan ikke se noget for dig. Jeg kan godt lide det her hopfang. Det er blæret, det her. Jeg kan ikke prøve. Se mig ikke på dem. Ej, Joachim. Så skal vi også se dig med mig. Okay, jeg vil så skal også smide bukserne. Vil du se din? Må du se vores? Har du gave? Nej, det er til min mor. Hvad er det? Det er en... Tak for dummer. Ja. Ej, Joachim, hvorfor skal du kigge mit tøj? Det var meget sådan. Joachim, du skal ikke rode. Ej, nu ødelægger du mit system. Jeg ved godt, hvor mit system. Prøv at se, hvor grimt den ligger ned den trøje der. Det ligger sgu fint. Så kan jeg med. Det ligger helt fint. Ej, Hvornår? Jeg har lige set dem den her på. Nej, den er også næsten ny. Hun vil hude. Eller den her til. Ja, den er så dertil. Ja, så gør det godt. Skål. Så jeg prøver at holde den. Du kan bare prøve du. Så Okay. ser vi, hvad det er. Så prøv at vise, hvad? Har du set, hvad sådan et billede her? Den er begyndt at læse. Okay, er vi færdige med at kigge på tøj, eller hvad nu? Nej, vi skal ikke se. Jo. Jeg kan ikke, den er fed. Kan du så? Men jeg har set den, jeg var bange kamp. Er det rigtigt? Hvornår så du den? Jeg var det. Også E.T. var også bange for. Ej, det er løgn. Ved du, hvad E.T. det står for? De står for interference. Hvad er det? Interference. Så hvad fanden var det for det? Hvad står det for? Jeg ved det ikke til. Extra terrestrial. Ekstra hormon. Sapien. Jeg har en gave til. Til mig? Jeg har tænkt på låses. Ej. Ej, det er mit arbejde. Ej, tak, jo. Ja, fordi Mia med Grete Strak. Det er til dig. Ej. Det skulle du sige, du på videoen. Mia med Grete. Med Grete. Tak, hvor han med. Sådan der. Jeg tror, det er det. Ej, den her gang så koster helt hvor meget? Ja, det koster 45.000. Hvad siger Bjørn til det? Altså, hun ved, vi er perlevenner. Hun ved, vi er venner. Okay. Så hun ved, så jeg har givet hende til 45 millioner. Er det rigtigt? Ej, hvor sygt. Hvad sagde hun til det? Det sagde hun, altså. Hun bliver rigtig glad. Ja, det kan jeg fandme godt forstå. Hold da, 45 millioner. Hvad var det, du gav hende? Jeg gav hende halskød, og så nogle underbukser med perle. Så nogle rigtige diamanter. Det lyder som om, det er nogen, der ser det i virkeligheden. Det er rent. Nå, men har du givet hende det? Nå, det er så godt. Det er Lacoste. Det er Lacoste. Touch of pink. God damn. God damn. Det er R-rated porn. Ja. Ej, Joachim, det er jeg virkelig glad for. Er det ægte? Ja, ægte diamant. Det Er det står for ned på havet. Hvilken? Det er diamant, der er altså presset ned i havet. Presset ned i havet? Ja, altså kul, der er fundet ned under vandet. Kul? Ja, kul, det bliver presset til vand. Okay. Så det er nede fra Middelhavet. Okay. Ej, hvor er det vildt. Ja. Og så får jeg det? Ja.
godt dig, Trine. Jo, jeg har faktisk den her. Det er et ægte... Nej, det er nejlak. Det er olie. Det er ægte til munden, til lugter ud af munden. Det gør det. Jørgen, kan du lige få det af, fordi jeg vil helst gerne have det liggende, sådan så jeg ikke ødelægger det. Okay, det er rigtigt. Ja, fordi når det har været så dyrt. Bare sådan til pynt eller sådan. Ja, det er det. Det ligger heroppe i din smykkeskrin. God idé. Ej, hvor er den flot, har du købt den her? Det købte jeg i Monaco. I Monaco? Da jeg var i Monaco. Ej, hvor er Det den kan jeg flot. lige til om... Jeg havde engang en... En pisk. Ej, jeg lå. Jeg havde engang en dame, hun var ret. Hvad var det? Det var hende der Oprah. Okay. Jeg havde engang. Ja, hun havde engang sådan, man skal røgne om, ikke? Okay. Var det sjovt? Men altså, jeg ved ikke, nu bruger jeg bare sådan, som du ved. Ja, se så. Se. Ej, Jørgen, hvad siger din ansvar til det? Ja, det var dengang jo. Nu bruger hun så. Okay. Når hun vasker, så bruger hun den se så. Når hun vasker sig, Ja, så bruger hun den som seletøj. det er hænge. Sådan til at hænge i. Så var smukt, når hun... Seletøj. Det lyder som om Så brugte ja, det. jeg holdt godt om det. Du kaster lidt ind over skoen. Ej, hvor er den flot, den der. Den, hvor er den fra? Den er fra Ukraine. Ej, der har de nogle flotte ting. Ja, der har de nogle rigtig flotte ting. Ja. Hvad har den kostet? Den har kostet 45.000 også. Det er det samme som den anden der. Ja, tilfældigt. Sygt nok. Den er meget flot. Den er meget flot, ja. Jeg kan ikke få noget i sit hoved. Hvad kan vi til mig selv? Nå, er det sådan en pigesmykke? Nej, det er en amulet, som der giver helse. Har man sådan ind under her. Okay. Det giver hvad? Okay, har han givet dig held så? Ja, den giver mig held. Med hvad? Hvad? Med det hele jo, altså branchen. Nå, ja, Så jeg har haft den i 5 år nu. Okay. Ej, det er lige der, hvor du så igennem jo. Ej, hvor er det vildt. Det er sådan en firkløver nærmest. Ja. Jeg kigger på den. Og der er meget fun. Det? Så den er jeg meget glad for. Det kan jeg godt forstå. Og der er meget af. Joachim, han er jo en meget kendt skuespiller. Ja. Altså ligesom mig, ikke? Men Joachim, han har været i branchen i... Hvor lang tid har du været? Hvor lang tid har du været? Jeg er 4 år nu. 4 år? Ja. Det er Jeg ikke har så været meget, slæt, Trinity, alle de der slæt. Okay, du lagde den ikke, hvor den skulle ligge. Men ved du egentlig, det er hans halskåber? Det kan du slet ikke huske, eller? Nej, men det er jo ham, der har været, Wesley Snipes, han lavede den første film, ikke? Og så døde han jo faktisk. Joachim, han måtte simpelthen gå ind og være stand-in. Ja. Og så var det så vildt med Joachim, at de simpelthen tilbød ham at lave en 2 og en 3 også. Rigtigt. Det var ret fedt. Jeg er meget stolt af det. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Min første film, det var Titanic, hvor jeg var hende Rose der. Ja, det var godt nok også fedt. Og ved du hvad, det var så snudt, fordi det er den der scene, der hvor vi ligger og knipper ind i bilen, ikke? Ja. Det passer overhovedet. Nej. Det er ikke mig. Det er heller ikke ham. De 2 andre, der var længere knæve. Har du øjenbryn der? Nej. Det er til noget, hvor du med. Vipper. Til at skrive mig. Til læberne? Vipper. Nå, jeg tror Til hvad? Til læberne. Hvad? Læberne. Jeg er ikke med. Læberne. De andre læber. Ikke nu er mine. Skambamser. Ej, jeg hedder skadefart for det ikke skambamser. Ej, hvor er du klar med mig. Det sagde jeg også. Seksolog. Seksolog. Det var en god seksolog. Den var god. Han var god. Han var en seksolog. Den var god.